Mit produkt er at snakke lidt om, at Trump han vil bygge en grænsemur ved Mexico. Et af de centrale valgløfter, han gik til valg på, var, at han skulle bygge en mur. Nogle af de spørgsmål, vi skal gå ind i, er om, er det overhovedet muligt? Hvad er konsekvenserne for USA ved, at mexikanerne ikke må komme ind? Og gør det nogen forskel, om muren er der eller ej? Lad os starte med, om det overhovedet er muligt. The Economist skriver, at det vil koste ca. 15-25 milliarder dollars. Omregnet til danske kroner, 130 milliarder danske kroner. Og for at sætte det lidt i perspektiv, koster lige så meget at integrere 4,4 millioner indvandrere. Og jeg tror, at muren skal nok komme, men den bliver ikke en succes. Fordi grunden til, at muren er der, at Trump han vil ikke have, at mexikanerne tager alle deres arbejdspladser. Men det er bare sådan, at når man løser et problem halvt, og det hjælper ikke, at man bare bygger en mur, så kommer der bare et problem et andet sted. Det er ikke engang sikkert, at der kommer nogen mur, for i grænsestaten Arizona byggede de 1000 meter langt hegn i 2006. Det her hegn det tog bare 6 år at lave. I modsætning til nu, hvor de skal lave en 1600 km lang, 12 meter høj på den 4 år lange præsidentperiode. For når der kommer en ny præsident, så kan han jo bare sløjfe projektet. Hvad er konsekvenserne for USA, at mexikanerne ikke må komme ind? Amerikanerne kommer til at mangle den billige arbejdskraft. Dem skider at lave det beskidte arbejde. En anden rigtig stor konsekvens er, at EU ikke har den samme politik, at man bare kan lave en mur og lægge høje toldafgifter på andres varer. Så der bliver amerikanerne upopulære. Og i værste tilfælde, så kan det måske være, at EU ikke engang vil være med til at lave TTIP, som er under opbygning. Gør nogen forskel, om muren er der eller ej? Jeg tror ikke, det gør nogen forskel, om muren er der eller ej, i forhold til, at mexikanerne kommer ind. Mexikanerne skal nok finde måder at komme ind på. Et eksempel kunne være, at de kunne sejle rundt om grænsen, og så gå i land i vest- eller østkysten og håbe på, at kystvagterne ikke ser dem. Men det kommer helt sikkert til at skade, hvordan EU og andre lande kommer til at se på USA. Og hvis USA ikke har meldt sig ud af alle handelsaftaler, så tror jeg, det har en god chance for at blive smidt ud.